Hej og velkommen til denne video. Velkommen til serien Verden fra Autistøjne. I dag om struktur og rutiner. Rutiner, især struktur, er meget vigtige for mig. Fordi det fungerer bare bedst i. Og det er simpelthen fordi, at jeg er autist. Jeg skal have tingene på min måde. Jeg skal have tingene, som det skal være i min optik. Og det er ikke sikkert det samme måde, I andre har det på, men jeg ved, at mange der ikke har det på samme måde som mig, men især neurotypiske, der ikke har behov for struktur og rutiner, og her er nok også nogen. Men det er bare vigtigt for mig at have mine rutiner og min struktur, og jeg ved, hvad jeg skal, og jeg ved, hvornår jeg skal det. En gang imellem kan der ikke noget ved, der er en enkelt ting, der kommer ind lige pludselig, men generelt er det bedst til, at det bare er dak, jeg ved, hvad jeg skal, jeg ved, hvad jeg skal, altid. Og det er ikke for mig, et uforudsigeligt. Og jeg har faktisk også en strukturtavle, fordi jeg er ikke god til at holde strukturen selv. Af en eller anden grund. Men jeg har sådan en strukturtavle, jeg sætter her Nemo-plan, og den bedste vi har fint fået fra kommunen af. Som hjælper mig i hverdagen med at holde strukturen, så jeg har styr på, hvad jeg skal og hvad jeg ikke skal. Så jeg kan se lige præcis, klokken det der skal jeg tage opvasken i gang, klokken det der skal jeg sætte vaskemaskinen i gang. På torsdagen klokken det der skal jeg støvsuge, om fredagen klokken det der skal jeg støvsuge, og klokken 12 skal jeg spise middagsmad, så sådan cirka ved, hvad jeg skal, hvornår jeg skal det. Og der er det også, hvis jeg skal noget ud over det sædvanlige, så er der på den. Både fordi så kan jeg se om morgenen, hvad skal jeg nu, først skal jeg i dag. Og er der noget, vi eventuelt lige skal ændre på, så det kan passe sammen i det hele. Og hvad her det? Ja, og det fungerer faktisk rigtig godt for mig. Men til gengæld en ting, der irriterer mig rigtig meget, og faktisk næsten ødelægge min dag nogle gange, det er hvis folk de kommer for sent. Så har vi en aftale kl. 12, siger vi bare. Så er det kl. 12, og måske på minutter i, måske 10 minutter i, eller sådan noget. Det er lidt før kl. 12 er bedre end lidt for sent. Kommer man for sent, jeg kan slet ikke give besked fra sig. Jeg synes det værste er dem kender et par stykker af dem der siger, vi ses kl. 12, 10 minutter over 12, jeg skal ikke køre mig fra dem, kvart over 12 kommer de først. Og det var sådan lidt ting, for vil de om ikke andet skrive lidt forsinket, så kan jeg indstille mit hoved på dem. Det er så 2 minutter forsinket, så bare det jeg kan indstille mit hoved på, de kommer ikke helt præcis kl. 12, men de kommer måske 10 minutter over 5 minutter over 12, 10 minutter over 12, måske kvart over 12. Og der har sådan en hjælper, der godt kan få på en gang imellem, og sådan er virkelig stygt. Det generelt har de meget med at ved godt, det har lidt at gøre med, at de kører meget med cirka tidspunkter, fordi det er lige med, hvor lang motortrafik er der og sådan noget. Men de siger, at den ene, han er stygt til at skrive, jeg kommer om 5 minutter, så går der 10 minutter og sådan lidt. Kommer du for sent. Det er lige meget om klokken, de kommer klokken 8 som udgangspunkt. Og det er fint. Men når du så skriver, at jeg kommer om 5 minutter igennem, så er det om 5 minutter, ikke om 10 minutter, ikke om 7 minutter heller ikke om 6 minutter, måske 6 minutter kan gå. 7 minutter er til grænsen. Kommer du over 7 minutter senere, du siger, at du kommer 5 minutter. Jamen så kommer du for sent. Og det er når jeg skal noget, det er inde på strukturtavlen. Men uventede ting, uforudsete ting, kan jeg slet ikke håndtere. Nej, jeg håndterer det så godt jeg kan, ikke, men det er jeg simpelthen ikke god til. Hvis jeg beslutter mig for nu, vi skal til Esbjerg i dag, det gør jeg engang med min lille kabinescooter, der kører 30 km i timen, går til Esbjerg. Og det er meget hyggeligt. Men jeg er på vej til Esbjerg, den kører i stykker eller et eller andet. Eller der sker noget andet uforudset lige pludselig. Det er så dårligt at håndtere. Fordi det bringer mig ud af det, jeg regner med, at nu er det, mig først til Esbjerg. Så kører det i stykker, og så kan jeg ikke komme til Esbjerg. Det kan ødelægge flere dage i træk nogle gange. Eller hvis hunden bliver syg lige pludselig. Så hvis jeg regner med, at jeg skal køre en helt almindelig dag, og hunden så bliver syg, det heldigvis ikke sker så rigtig nu, men lad os bare tage det så eksemplifisk en her. Jeg regner med, at jeg skal køre en helt almindelig dag. Lige pludselig begynder hunden at kaste op og halte og få det virkelig dårligt. Så skal jeg haste til dyrlægen. Det vil i hvert fald kunne ødelægge den dag. Det vil også kunne ødelægge dagen efter. Altså minimum kunne ødelægge de dage, den er syg. Fordi det er uforudset. Det vil minimum kunne ødelægge dagen, og måske dagen efter. Og hvis det så er alvorligt, så er det faktisk kunne ødelægge længere tid også. Det ulempe ved at have hund, så det er, at man kan risikere, at det er uforudsete ting der.
Så generelt kan jeg kontakte uforudsete ting. Det kan virkelig ødelægge så meget for mig, når der sker noget uventet. Og det ved jeg godt, der kan man ikke undgå det. Det er næsten det værste, det der med uventede ting. At man kan ikke undgå de uventede ting, men det kan virkelig være svært for mig at håndtere. Specielt hvis det er nogle store uventede ting. Så er det lige meget, om jeg regner med, at jeg skal komme ned i dag. Eller om jeg tager beslutning for at skal noget over det sædvanlige for at komme til Esbjerg, eller whatever. Det kan bare ødelægge rigtig meget for mig, at der sker noget, som jeg kan forvente. Så jeg tænker også, at jeg kan lave en video om på et tidspunkt, hvordan uforudsete ting kan være, og hvordan de forskellige uforudsete ting udlægger mig. Så jeg tænker, at vi laver en lille video om på et tidspunkt, eller få styr mig. Så er der noget som ferie. Det er virkelig også bare forfærdeligt. Altså ikke fordi, ikke ferie, hvor man tænker, hvor man tager på ferie med weekenden, hvor man tager i sommerhus, eller man tager ud med familien, eller whatever. Det er sådan rigtig fint, og det kan også være hyggeligt nok og sådan noget. Så det kan være hårdt og sådan noget, men det kan også være hyggeligt nok. Især hvis med familie, det kan godt være hårdt. Fordi der ikke er så meget fælles at skiferie, eksempel med familie, det har jeg været på nogle gange. En del gange faktisk. Og det er hyggeligt og sådan noget, men det kan også være hårdt selvfølgelig. Men det værste ferie for feriens skyld, som jeg kalder det. Så den der med tvungen ferie, det arbejder på værksted, på beskyttet værksted. Der er der på video, og man snakker også om det på video, så jeg kan huske, hvornår det var. Det er også lige meget. Men der var for eksempel tvungen ferie. Det vil sige, at vi har 3 uger sommerferie, det var 30, 31, 32, tror det var. Nej, 29, 30, 31, vi havde ferie. Det var første år, der skulle man ferie, det var tvungen. Vi har også efterårsferien havde vi også ferie. Hele påsken havde vi ferie. Hele ugen der påske, der havde vi ferie. Og der var sådan så meget tvungen ferie, hvor man så tænkte, det var sådan lidt. En ferie, det er ferie, bare fordi I synes, at vi skal have ferie. Det bringer mod mine rutiner. Det ødelægger helt mit år, at jeg skal have 3 års sommerferie, fordi der skal komme ud med mine rutiner. Det ødelægger hele ugen, det ødelægger hele måneden. Faktisk 2 måneder kan det ødelægge, at jeg skal have 3 års ferie, tvungen ferie. Fordi først kan det ødelægge den første hele måned, fordi at jeg skal tænke, fordi jeg bruger meget energi på at tænke på, ja, hvad skal jeg i den ferie, hvordan skal jeg holde mine rutiner, skal jeg noget specielt, ja. Så ødelægger det i hvert fald i 3 uger, fordi jamen, der er mine rutiner helt fucked, fordi at selvom jeg prøver på at holde så meget rutine som muligt, så er der alligevel noget med rutine, der kommer væk. Og så kan det ødelægge noget tid bagefter, så kan det tage en måned op tilbage efter at komme helt på højkant igen, fordi at nu er mine rutiner været fucked, og nu sker mine rutiner igen alligevel, og det hele bliver bare noget fucked up med de der ferier, der ikke er nødvendigt. Der er typen, at hvis jeg ikke skal noget reelt, så er det ikke fordi, jeg skal i sommerhus. Så bare der nu i sommerhus, så er det rigtig fint. Men mere har jeg ikke brug for. Og så kan det være, at jeg skal på skiferie med familie eller andet, men det er også det. Ellers så lægger jeg bare have lov til at lave det, jeg laver. Men så nu laver jeg det her, og jeg laver noget rutine, noget video for en klub. Det er egentlig, hvad jeg laver nu, så er det rigtig godt, fordi så er jeg fri for det tvungne ferie. Men der er alligevel også lidt ferie, men det er så en helt anden snak. For der er også lidt lukketid, så er også nogle lukketid og sådan noget, men der kan alligevel lave noget, hvor sådan siger, at vi holder stadig ferie eller noget, men det er jo så. Men det bliver bare hurtigt sådan noget, når der ødelægger alting for mig, det tvungne ferie der. Men her til sidst vil jeg gerne høre jer om, har I nogle emner, der I tænker, der kunne være spændende at høre om, eller I kunne tænke jer at høre mit, hvad her det? Min vinkelfejl eller noget. Så skriv det i kommentarfeltet, så kigger jeg på det. Der tænker jeg sikkert også nogle emner, jeg godt tænker, jeg har nogle emner fra. Så bare skriv en kommentar, så skal jeg nok kigge på det. Så det var egentlig det, jeg ville. Husk at like og subscribe. Og ellers så tænker jeg bare, at vi ses i min næste video. På mandag klokken 3. Ses!